Til november, der er der kommunalvalg, og i den anledning, der har jeg valgt at tage alle dem, der stiller op i stævne, og de er så velkommen til at kontakte mig og være med. Og det har Heino gjort for Dansk Folkeparti. Velkommen til. Jo, tak skal du have. Tak for, at jeg måtte komme. Jamen, det var så lidt. Ja. Heino, hvem er du? Jamen, jeg hedder Heino Hahn, og jeg er 51 år, snart 51, og så er jeg social- og sundhedsassistent. Og udover det, så er jeg gammel skraldemand, jeg er gammel langturchauffør, jeg er veteran fra Balkan, men ikke soldat. Jeg er civil fra Dansk Flygtningehjælp og UNHCR, og har været afsted omkring 3 år. Så jeg kender til verdens udfordringer, og da jeg tog afsted fra Kosovo efter 2 års tjeneste dernede, der besluttede jeg, at jeg kunne hjælpe folk dernede, så ville jeg også engagere mig herhjemme, og det har jeg gjort siden. Du sidder rent faktisk i byrådet nu? Ja. Inden for hver område? Jamen, jeg sidder jo som formand for Socialudvalget, og så sidder jeg i Økonomiudvalget, og så er jeg viceborgmester, og lige PT, der er jeg fungerende borgmester, fordi Michael Stadil Larsen, han er på ferie. Nå, jamen, det var da dejligt at få borgmesteren i stolen, så. Eller viceborgmesteren. Vi skal rundt om nogle forskellige emner, og lad os bare starte med sådan noget som med miljøet. Vi har en kommune, hvor at der er 3 store handelsbyer, og der er en masse miljø omkring det. Værner vi godt nok om det her i kommunen? Når du snakker miljø, er det så det kulturelle miljø? Nej, det er de grønne områder, det er vindmøller, det okay. er i den stil. Okay, det er meget rart at vide, hvad det er, vi snakker om. Ja, ja. Men i hvert fald, vi værner ikke efter min mening godt nok, fordi jeg så hellere, at vi havde nogle pæne græsrabatter, der var slået. Vi har et tidligere rådhus nede i Langebæk. Det ligner næsten et asylcenter, fordi ukrudtet det bare gror, og jeg synes ikke, vi kan være bekendt. Jeg synes, vi skal holde vores kommune pæn, og turisterne, som vi meget gerne vil have, jeg ved, at det er noget, de lægger mærke til, det er, at der er højt græs i rabatterne. Jeg vil gerne have, at det bliver slået lidt tigere. Der er også mange, der har talt om for eksempel alléen nede ved slotsruinen og sådan noget, der er forsvundet. Er det også noget, der kunne genetableres? Jamen, der er jeg måske sådan lidt, fordi lige da de fældede træerne, der tænkte jeg bare, det var da ærligt talt synd. Men i dag, når man kommer og ser udsigten hver dag, nu kører jeg forbi fra mit arbejde hver morgen, og jeg nyder at kigge ud over vandet. Ja. Så jeg mener ikke af det, og jeg mener i helheden i forhold til slotsruinerne og det tiltag, der er lavet, alle de penge, der er brugt med voldgrav osv., der synes jeg faktisk, det er rigtig pænt. Ja. Det er jo også, det er også noget af det, der ligesom skal give et image her for byen. Ikke? Ja. Det er det, turisterne skal komme og se. Jamen i hvert fald de sejlende, der kommer ind, de ser det med det samme. Og jamen, de træer, de generede ikke mig. De var der, men jeg synes faktisk, det er rigtig pænt, at de er kommet væk. Ja. Hvad så med sådan noget, som der er mange, der har snakket om vindmøllerne nede ved Møen? Hvordan er Dansk Folkepartis holdning til det? Jamen, vores holdning her, den er helt klar. Vindmøller, de hører til langt ud på havet. Vi skal ikke genere borgerne. Der er kommet alle mulige rapporter omkring vindmøller, og jamen, jeg ved ikke, om de er betalt for at lave rapporterne, men når man ser på, at man har sagt, at lavfrekvensstøjen, det er et problem, og så når man laver rapporterne, så er det ikke noget problem. Men hvis man så går op til gartnerierne, der ligger op ved Lammefjorden, de har fået påbud om, at faktisk godt næsten skulle flytte drivhusene på grund af lavfrekvensstøjen, på grund af, at de kvinder fra Litauen osv., de har menstruation hele tiden. Og der gik arbejdstilsynet ind, så man skal ikke komme og sige, at det ikke er lavfrekvensstøj, der skader på en eller anden måde. Nej. Så derfor, så langt ud på vandet som muligt, og så kan man sige, hvad så med havmiljøet der? Og det kunne man jo måske godt lige sådan dreje lidt og sige, hvad sagde man med Øresundsbroen? Der sagde man, der ville være ildsvind og alt muligt, og i dag der ser man muslingeskaller og alt muligt, der er på pillerne, og der er faktisk rigtig godt gang i fiskeri og det hele deroppe. Så jeg synes, ude på vandet med dem, hvor det ikke skinner folk. Mm-hmm. Jamen det var da en meget god idé. Nu kom vi lige hurtigt ind på, du sagde med drivhus og sådan noget, så er der jo også noget erhverv. Ja. Her i kommunen. Har vi nok erhverv, eller skal vi have mere?
Jamen, jeg ser jo gerne så meget erhverv som muligt, fordi man kan sige, jamen erhverv, hvad betyder det for kommunen? Fordi mange gange, så er det ikke virksomheden, der giver det store overskud til kommunekassen, men det betyder rent faktisk masser af arbejdspladser, og det er dem, der bærer skattegrundlaget for kommunen, så jeg ser gerne så meget erhverv som muligt. Og vi har jo rige muligheder. Jeg ved, at vi har jo både erhverv ude ved Stensved, vi har ved Øreslev, og vi har oppe ved Borse. Og der er også over på Bogø, der er ved at komme lidt gang i noget skatervarehus derovre og sådan noget også. Så der er rigeligt, men vi har plads til meget mere, fordi det vil tiltrække nogle folk, der vil bosætte sig her. Og det er jo, snakker vi jo lige pludselig børnefamilier og alt sådan noget, der er rigtig vigtigt at få hernede. Det er også dem, der lægger skattekronerne. Ja, det er det, men vi skal også huske på, at der er faktisk også nogle af de rige pensionister, der er nogen, der har penge, der også lægger en god indtægt i kommunen. Dem skal vi heller ikke se bort fra. Men hvordan får vi erhvervet hertil? Ja, men altså, vi nedsatte jo et erhvervsudvalg, og jeg synes, det var en rigtig god idé med erhvervsudvalget, og det holder jeg stadigvæk fast i, det er. Men jeg kunne godt have tænkt mig, at det havde været mere udadvendt og lavet lidt mere opsøgende, og nu har jeg ikke været så meget nede i udvalget, men i hvert fald så, jeg tror, at meningen med det, det er bare noget mere udadvendt og proaktivt, fordi jeg tror faktisk godt, at man kunne hente nogle virksomheder hernede ved at køre lidt rundt ind i København og sige, hvad problemer har du med at få leveret varer til dit firma? Prøv lige at se, vi har nogle ganske udmærkede områder her. For det første er det billigere, du har lettere ved at få arbejdskraft, og transportmæssigt, så skal vi stadigvæk huske på, når du skal have dine ting og sager, så er vi lige ved motorvejen på 3 afkørsler. Ja, det skal jo heller ikke være sådan, at vi slet ikke har noget. Nu kommer der jo for eksempel sådan en havn, der bliver udvidet lige her bag os jo, og der kommer vel også en masse arbejde nu, når Storstrømsbroen skal i gang. Jamen det skal vi bare huske, jamen altså havnen, det er rigtig godt, og det fungerer bare, men det er ikke det, der kaster det vilde arbejdspladser af sig. Det, der kaster det vilde af sig, det er, at de udvider op i Borse med DLG deroppe, hvor der bliver omkring 35 flere ansatte. Og det er jo ganske udmærket. Men her på havnen, det er ikke der, der skaber de store. Og så vil jeg sige, Storstrømsbroen, ja, men det er jo kun en periode. Og der er ikke nogen PET, der kender, hvor mange der skal arbejde her. Og måske så bliver det skydesystemer med beton, hvor de bliver støbt ude på stedet, så det er kun kørselmaterialer. Vi ved heller ikke med brofagene. Det kan være, at de bliver transporteret fra udlandet. Ja. Så jeg... Arbejdskraften kan vel også i teorien komme fra udlandet? Det kan den også godt. Vi ser jo helst noget dansk, men vi er jo, det er jo ikke en kommunal ting. Nej. Så vi kan jo ikke lægge de klausuler. Jeg håber, at dem, der sidder på regeringsmagten, de lægger nogle klausuler i forhold til lærlingearbejdspladser og alt sådan noget, så vi kan få os videreuddannet. Men det giver selvfølgelig et løft også, hvis vi kan få nogle jord- og betonarbejder til jernbinding og alt sådan noget. Det kan godt skabe noget. Men stadigvæk så er det jo på låntid. Ja. Så er der sådan noget som, det er ikke helt uddannelse, det kommer vi ind på lidt senere. Men sådan noget som uddannelse, det er jo også noget erhverv, der kan trække folk til, ikke? Jamen det er jo helt klart, at vi skal bevare de uddannelsesinstitutioner, vi har her. Det er rigtig vigtigt, fordi at folk, der tager en uddannelse, de har det med at bosætte sig sted og måske finde kærester og sådan noget. Og det betyder rigtig meget. Hvis vi ikke har nogle uddannelsessteder, så er der fraflytning. Det er påvist rigtig mange gange. Ja, nu læste jeg jo så for eksempel i dag, at der er jo rigtig mange flere, der har søgt ind på læreruddannelsen og kommet ind på læreruddannelsen og pædagoguddannelsen her i kommunen. Det er noget med, hvad var det, nogle 50% ekstra pladser, vi har fået, så kunne man forestille sig at hive nogle flere uddannelser ind, altså specialuddannelser? Ja, jamen, vi vil gøre alt for at trække så meget til som overhovedet muligt, og der skal vi være skarpe i spyttet hele tiden, hver eneste gang, der er muligheder, og det ved I også af dem, der sidder med uddannelsesområdet, de arbejder hårdt på det, fordi det betyder rigtig meget for kommunen. Nu, ja, vi kan jo lige så godt fortsætte i uddannelse, fordi der er jo også noget der hedder folkeskolen. Ja. Der har været meget skæld ud omkring inklusionen og over, altså at de store klasser. Hvad er Dansk Folkepartis holdning til det?
Jamen altså, der har været rigtig meget palaver omkring folkeskolen. Vi har haft en folkeskolereform, hvor vi har nedlagt en enkelt skole, som vi var modstandere af. Til gengæld så skal der også være elever for, at man kan opretholde en skole, hvor de har et fornuftigt undervisningsgrundlag. Men jeg synes bare, det område der, de er blevet kastet rundt, og jeg synes, de trænger til ro. Der var lærerkonflikt og alt muligt. De er ikke nået af landet. Hver eneste gang, at de har fået store tårer ned på jorden, så bliver der et nyt tiltag. Og det betyder faktisk rigtig meget. Jeg tror, at skolerne og lærerne, de har brug for nogle år til at falde til ro. Og så tror jeg faktisk nok, at det skal højne niveauet. Fordi vi ved, hver gang der er nye tiltag, så bliver folk stresset, så bliver der sygemeldinger, så bliver der vikaraflysninger. Det er ikke godt for læreren, det er ikke godt for eleverne. Nej, lad os få noget ro på området. Vil det så også være, vil det være en idé, hvis skolerne selv gik sådan mere ind og styrede tingene, som hvordan at de ville have hverdagen, eller skal man beholde den her skolereform, som nu er? Jeg tror faktisk, at det vil betyde ikke noget positivt, hvis de fik mere styring. Jeg synes faktisk, at det niveau, vi har nu, passer ganske udmærket, men de skal bare have ro. Fordi de har ikke noget at få roen, og det vil sige, at de ved ikke, hvad de skal gøre at gribe i, fordi hvad sker der i morgen? Der skal være en til at styre det, og det håber jeg på, at den nye direktør, der er ansat, han magter den opgave. Ja, det bliver spændende at se. Det er jo en fortrinsvis ny direktør, der er kommet, så det bliver spændende at se, hvordan han ligesom griber tingene an. Kultur. Ja. Vi har masser af kultur. Ja. Der vil jeg gerne, jeg vil selvfølgelig fremhæve sådan noget som festugen, som heldigvis blev til noget i år. Vi har tirsdagsmarkeder på Møen, vi har i Præstø, fransk forår og så videre. Er der kultur nok, eller skal vi blive ved med at være oppe på dupperne? Jeg synes, vi ligger på et ganske udmærket niveau. Jeg mener ikke, at vi behøver at have mere, fordi jeg synes, vi rammer rimelig godt i paletten. Det kan da godt være, der skal noget nyt til, men så skal man huske at tage noget af det andet ud. Fordi lige så snart, at det er noget, der er kommunale midler i, så er der altså kun én boks til at betale. Og der skal være lidt til det hele, og så kan det godt være, at man siger, at det der det er noget, der er forældet. Hvis det begynder at dø lidt ud, så kommer der nogle nye initiativer, men så skal man også være klar til at sige, så det gamle, det må vi så lige... Ja, fordi der er jo kun én kasse. Ja. Og tager man, giver man noget til den ene, jamen så bliver man jo nødt til at finde pengene fra et andet sted. Ja. Sådan noget som ungdomskulturen. Birdhouse, det er blevet lukket. Ja. Hvor skal de unge gå hen? Jeg ved det ikke. Det er svært at sige, men Birdhouse var jeg ikke tilhænger af, nej, vil jeg sige. Jeg stemte faktisk også imod det. Men det var med et andet grundlag, fordi det var, at jeg synes, hvis man skulle lave sådan et ungdomshus, som Birdhouse i princippet var, så burde man have lavet et i hver købstad, eller et i hver tidligere kommune, og ikke bare lave et, fordi vi må sige, at det var ikke nogen succes. Mm. Hvis man går ind og kigger på brugere, der kom på Birdhouse, så var det ikke voldsomt mange. Så begyndte man at lægge lidt arrangementer sammen med Stars, så kunne man holde niveauet op, men gennemsnittet var rigtig lavt. Ja. Og det er jo ikke det, der var meningen med det. Er det fordi, man uvilkårligt kigger ind på København og siger, det har de, det andet, så skal vi også have det? Nej, der var nogen, der brændte for ideen, ikke også, og så blev den prøvet. Og det er også okay en gang imellem at prøve nogle ting, og så er det ikke sikkert, at det er det, det skal være. Og det var Birdhouse så ikke. De der 10-12 stykker, som man var nede på, der kom der dagligt, det er jo en rigtig dyr udgift for kommunen at have det, og der kan man nok finde andre lokaler til det. Og tingene var jo med, at man sagde, jamen det skulle jo være, hvor de unge passede det selv og alt muligt. Og så var der en, der lige pludselig fik en idé om, at de skulle også lave noget maling og male og alt sådan noget. Jamen, det er fint nok, men det var ikke sikkert, at det var det, de unge havde lyst til. Mm. Det var lidt rodet måske. Ja. Ja. Ja, så er det jo også bare at trække stikket og så finde på noget nyt. Ja, og så må man sige, at det var ikke optimalt. Jeg har været til et vælgermøde dernede,
hvor jeg tænkte på, at det er fint, det er en gammel brandstation, det var over i hallen, vi var, men vandlås, de løber altså tør for vand, hvis de bare står, ja. Så det lugtede ganske forfærdeligt derinde, ja, ja. Og det er jo nok noget med, at det, folk, det tænker folk ikke så meget over. Nej, men der bliver bygget noget nyt, op ved Panteren. Ja. Der bliver bygget en ny svømmehal, og de er i fuld gang med idrætshaller, noget alternativ idræt. Hvordan tror du, det bliver? Jamen, jeg tror, det bliver rigtig godt. Jeg glæder mig rigtig meget til den svømmehal, og jeg synes faktisk, at det oplæg, der kom med at sige, jamen, vi har ikke råd til alt her i kommunen, derfor laver man en halv løsning med en svømmehal og så et borgercenter, der også er ved at blive opført i øjeblikket. Og det synes jeg faktisk, det var rigtig godt, man kunne nå begge dele. Så har der været turbulens med finansiering og sådan noget. Men sådan er det. Der er en gang imellem, vi rager ind i nogle øretæver, og det må vi så tage imod. Ja. Men til gengæld, så er det vel også et eller andet med, vi skal tilgodese borgerne, vi skal også tilgodese vores medarbejdere. Vi havde nogle krav herovre på jobcenteret. Nu kan vi imødekomme begge dele. Og svømmehallen og så den gamle fabriksbygning, selve Panteren. Jeg er rigtig glad for, at der er kommet noget derop, frem for den ruin, det stod for nogle år siden. Ja, og så er det jo noget spændende sport, der er. Det er jo ikke kun håndbold og indendørs fodbold og hockey. Det er jo netop alting. Ja. Ja. Og det var jo det, som der var meningen med det. Nu fik vi en kæmpe hal, hvor der er så mange muligheder. Og hver en mulighed skal udnyttes. Og det var en fabrik, der bare stod, og ja. Ja. Den kunne have stået der endnu. Ja, det er ikke engang løgn. Og det pyntede, da det rev det sidste ned også. Ja, ja. Så nu har vi kun stålpallerne tilbage. Ja, og så er der nogle arrangementer engang imellem. Ja. Udover, det er jo ikke kun sport, jo. Det er jo mange forskellige ting. Der kommer noget, der har været noget musik og noget opera. Ja, men der har også været noget ballet og sådan noget. Det, ja. Jeg må ærligt indrømme, jeg er ikke så finkulturel, så det gør noget. Og det er jo okay, hvis man siger, jamen det er jeg bare ikke til. Mm-hmm. Men der skal det også være til nogen, der er til det. Det skal da ikke kun være de interesser, jeg har, nej. Fordi man sidder i kommunalbestyrelsen. Det skal jo gerne ramme alle, hvor man siger, jamen der er lidt for enhver smag. Og det er jo også det, folk godt kan lide. Jamen lad os håbe, at den udviklingen fortsætter der i det tempo, som det nu har været deroppe på Panteren. Når svømmehallen er blevet færdig, til tiden? Den når ikke at blive færdig til tiden, så vidt jeg er orienteret, så skal der være noget indvielse den 23. december. Ja, ja, jeg havde Michael Larsen siden, at han sagde, at han var i hvert fald glad for, at han nåede inden valget og åbne svømmehallen, men det var ikke sikkert. Nej, men ved du hvad, det der med at klippe snore, det betyder knap så meget. Det vigtige, det er, at vi får tingene i kommunen. Ja. Sådan var det også med multicenter oppe i Præstø, da vi byggede det. Det blev også forsinket. Jamen, det er et spadestik, det er en snor, der skal klippes, og så er det det. Men jeg vil hellere se, det til gavn for borgerne i kommunen. Altså, tingene bliver gjort ordentligt i stedet for forhastet. Ja, ja. Ja. Nu skal vi ind på et emne, som jeg ved, ligger der meget på sinde. Vi skal ind på de ældre. Ja. Hjemmeplejen i Vordingborg og plejehjemmene, synes jeg, efter hvad jeg har forstået, er generelt meget, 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 meget godt i forhold til de andre kommuner i byen. Medarbejderne er presset, jo, og der er jo altid nogen, der brokker sig over det ene eller andet, og økonomi og så videre. Men hvordan er din opfattelse af hjemmeplejen i Vordingborg? Jeg vil sige, ældreplejen. Den er presset til det yderste, så er det sagt. Medarbejderne, de gør et kanon stykke arbejde. Hvis de ikke var så engagerede, som de var, så havde det slet ikke kunne lade sig gøre. Og derfor, det er også med en vis vemod, at jeg går ind og siger, jamen altså, jeg har lige været i pressen og alt muligt, hvor nogle gange folk, de misforstår, de læser kun overskrifter, men faktisk så var det en alvorlig sag, hvor jeg var ude og meldte ud, jamen, vi kan ikke spare mere på området. Og da jeg sagde det, så er det velbegrundet, fordi vi er blevet stillet nogle opgaver for økonomiudvalget, ved jeg også sidder. Alle udvalg skal komme med nogle spareforslag. Vi er blevet klandret nogle år i træk fra socialudvalget, at vi er kommet med næsten ingenting. Da
Den ene gang, det var det der Vordingborg-projekt, man kunne spare væk, som vi absolut ikke kunne anbefale. Denne gang siger vi, jamen, det kan vi jo ikke bruge en gang til. Nu kommer vi med noget nyt, men vi har altså ikke noget andet, det gør ondt. Og jeg vil hellere lægge svisken på disken og sige, det her, det er konsekvensen af det, i stedet for at gå med en skjult dagsorden, fordi det letteste for en politiker, det er at lave en rammebesparelse. Ja. Det er det allerletteste. Så sidder man der, og man har ikke taget ansvar for det, og en politiker skal tage sit ansvar. Og nu er det tilfældigvis mig, der er formand for Socialudvalget i øjeblikket, og jeg tager det ansvar, jeg skal, og jeg dadler ikke nogen medarbejdere for det. Jeg tager det fulde ansvar og siger, jamen tingene de er sådan, vi har spurgt om nogle oplæg, der er kommet nogle oplæg, men det er en konsekvens af oplægene, hvor vi har selv i Socialudvalget spurgt, hvor kan vi finde pengene? Når vi skal ud og spare 5-6 millioner eller mere, så er det da reelt at sige, kom med nogle ting. Og når der ikke er nogen lette frugter at tage, så er man nødt til at tage de hårde, men folk skal altså også vide det. Og når vi fra Socialudvalget, vi siger, jamen, vi kan ikke anbefale det, så er der også lidt andet i det. Fordi vi siger, lige nu, der ligger i budgetforhandlinger, men der er også nogle puljer fra KL og regeringen til særligt vanskeligt stillede kommuner, hvor vi snakker her 1. august i dag, der kan man sende ansøgningerne afsted, og jeg lægger maksimal pres ved de udtalelser, jeg gør, og det er simpelthen for at presse den vej også, fordi vi er en kommune, der er presset på alle områder, og da TV2 spurgte mig, så sagde de, er der et andet udvalg, du kan pege på? Så sagde nej. I Vordingborg Kommune, der er alle udvalg presset til det yderste, og derfor kan jeg ikke gå ind og presse et andet udvalg. I de foregående år, der har vi taget teknikudvalget, og det er som jeg siger, der er ikke plads til flere huller i vejen. Nej. Den er ikke længere. Nej, ja, det Og vores ældrepleje, jamen den er der. Og den er god, men vi kan altid lave det bedre. Og når vi er inde omkring lige præcis det, så er der også nogen, der gerne vil se køkkener alle steder. Ja. Og det har jo også været op i vælten. Hvorfor er vi ikke ansøgt om midler til køkkener? Det er ganske let. Hvis man bare har lidt logisk tankegang, og ved vi udfordrer på en 10-12 millioner indværende år, og skulle yderligere bespare, skulle jeg så kunne finde 10-11 millioner i driften? Nej, det er jo umuligt. Fordi det var jo kun det at bygge køkkenerne, man kunne få tilskud til. Det er jo ikke dem, der styrer. Ja, vi kunne have fået måske knap 300.000 per center. Ja. Du kunne have fået på en ny køkkenskab, og så var Thyre Frank blevet glad. Ja. Det kan jeg ikke bruge til noget. Nej. Og så kunne man have lavet nogle forsøgskøkkener, som der også var nogen, der sagde, at det var da ganske udmærket. Hvad sker der med et forsøg? Jamen der, hvor køkkenerne de blev nedlagt for nogle år siden, der er det let at lave et forsøg, og det er en succes. Men hvad med fru Jensen, der bor på et af de plejecenter, der ikke var køkken? Hun har også betalt sin skat hele livet. Er det sådan, at vi skal ind og kigge på, jamen dem, der har køkkener, skal så undvære noget af deres personlige pleje for at få køkkenerne? Det vil jeg ikke ind på. Vi skal ikke have et A- og B-hold. Nej. Det er lige for alle. Ja. Hvor skal vi så, hvordan kan det være, at vi lige pludselig er mere presset på økonomien? Jamen det er da let at sige. Og det har jeg også sagt til vores indrigsminister, der var inde og snakkede med ham, og sagde til ham, det er så let, I har sparet 2,5% på regionerne, på sygehus og det hele, og dem har I proppet i kassen, regionerne har leveret varen, de har sparet, men arbejdsopgaven, de har flyttet ud i kommunerne. Og det vil sige, at ude i kommunen, der har vi ikke fået penge til det, men vi skal lave opgaven. Så derfor er vores akutstue og sådan, det er faktisk minihospitaler nu, det var ikke det, der var meningen med det. Staten har sparet pengene, de har bare glemt at levere dem til kommunerne. Og det er det, at vi bliver presset. Og jeg tror roligt, man kan sige, det er nok et sted mellem 12-15 millioner om året her i kommunen. Det sidste, der er kommet, det er med dem, der skal have iltapparater og sådan videre. Der er lavet man sådan en ny status i regionen, og det er ganske udmærket at lette ballonen lidt en gang imellem. Det betød jo så, at vi skulle levere 3,8 millioner ekstra, fordi vi har fået det ud til kommunen. Men der var bare lige den lille detalje i det. De sagde, det var så også fra 2016, så jeg fik lige en ekstra bon, uden vi vidste det, på 3,8. Ja. Og sådan er det at arbejde med regionen, fordi de ikke har noget skatteudskrivning. De har kun én ting at gøre, det er at sige, jamen det koster sådan og sådan, og så må I levere pengene.
og staten, de har lukket kassen. Ja. Og de har sparet pengene. Ja, så bliver det svært. Jamen, det er jo det, vi er presset af. Ja. Der er også mange, der er også kommet mere i, med opgaver op til at administrere medicin til psykisk syge, for eksempel, som før også har været regionen, som nu også er kommet over på kommunal. Ja, ja, ude i socialpsykiatrien. Ja, lige præcis. Ja. Hvor det så lige pludselig er blevet til hjemmeplejen, i stedet for at være socialpsykiatrien. Ja, og det er jo også en ekstra opgave, der er glidet over til os. Og jamen, altså, i princippet så burde man jo lægge det ud til apotekerne, så de fik doseret det direkte fra apotekerne af. Jo, ja, også det, men også medarbejderne, har de været ligesom klar på og også lige pludselig skulle tage sig af psykisk syge på samme måde som altså på en mere presset måde end før. Nej, det er en ny opgave. Altså lige så vel som det somatiske ude i plejen, det godt kan være besværligt, så er det jo svært med nye opgaver. Nu arbejder jeg selv i psykiatrien, og jeg vil da sige, at jeg har været så mange år væk fra plejen og fra det somatiske hospital, så det vil være svært for mig fra dag et at gå ind og lave samme ydelse, selv for jeg har en uddannelse indenfor. Ja. Det må man være reelt at sige, og det samme er jo tilfældet inden for plejen, hvor man kan sige, jamen hvis man kun har været vant til personlig pleje og sådan noget, og lige pludselig får psykisk syge og skal passe, så er det også en udfordring. Og det er ikke noget, man bare klarer på en dag. Mm. Vi mangler også mange, eller mange, men vi mangler sygeplejersker og assistenter, ude i, på, både på plejehjemmene og ude i selve hjemmeplejen. Hvad kunne være løsningen? Hvad er løsningen der? Er det at uddanne nogen, eller er det at hive nogen, altså lokke nogen til? Jamen altså, det at få uddannet nogen, det er helt klart. Vi skal også se, om vi kan lokke nogen til, og det er jo også sociohjælpere. Det er jo det hele. Altså, vi støvsuger jo også nabokommunerne for at få til vores pleje. Og så det er sociohjælpere, det er assistenter, det er sygeplejersker, og lige så vel som vi også er svært ved at få læger hernede. Det er et problem. Og det er også noget med at gøre, at vi har jo altså også en generation, der går af på efterløn og pension, og det er en stor generation, der går af, og der har ikke uddannet nok, så derfor er udfordringerne store. Ja, så det er jo en opfordring til dem, der kunne tænke sig at tage en uddannelse, så er der rent faktisk... Det er jo derfor, vi også har Vordingborg-projektet, ja. Hvor vi synes, det var så vigtigt, og det er jo blevet en succes af den anden verden, fordi det er kontanthjælpsmodtagere, som... der i princippet havde gået nogle år, og man tænkte, jamen kommer vi videre i systemet? Og så tog man dem ind på plejecenter og motiverede dem for, at det her er noget. Og faktisk så er der rigtig mange, der gennemfører uddannelsen, hvor man faktisk havde forventet, at det ikke var gået så godt, fordi frafaldet kunne være større og sådan noget. Men det er lige før, de kan tangere de ordinære hold. Ja, og så får vi jo også en socio-uddannelse her til Vordingborg. Ja. Det er jo... Det er jo, som man ikke behøver at skulle tage til Nykøbing eller Det er rigtigt, men vi skal bare huske, der er jo stadigvæk praktiksteder, fordi du skal jo ind omkring de forskellige ting. Ja, ja, jo. Jo, jo, nu er det både hjælper og assistent i dansen. Ja, ja, jamen det... Så det er jo også, det er jo også meget godt, og det vil jo så også gøre, at der er nogen, der vil blive ligesom hængende i kommunen. Jamen det er dejligt. Håbe på. Ja. Så er det sådan noget som vaskeriet. Ja. For de ældre. Ja. Det er jo, er det blevet liciteret? Er det udliciteret? Eller? Nej, det er lagt over til budgetfasen. Okay. Jeg vil sige, jeg var jo ikke glad for at skulle have det over i mit udvalg. Det er blevet kastet fra teknikudvalget over til arbejdsmarkedsudvalget og så over til socialudvalget. Og jeg sagde, jamen, okay, hvis jeg skal tage det over i socialudvalget, så skal I bare være opmærksom på, så skal det kunne sammenlignes med en almindelig virksomhed. Fordi man havde jo prøvet med den der socioøkonomiske virksomhed, hvor det var lidt udsatte, og sådan noget, der skulle drive det, og det gik man så bort fra, og det kunne man ikke få lov til. Så nu, der fungerer det som en almindelig virksomhed, det er rigtig flot, og det er veldrevet derude, og derfor siger jeg, at der har været så meget snak om det vaskeri, i hvert fald mens jeg sidder i kommunalbestyrelsen, ja. Og også før, hvor man har sagt, at nu skal det også, og det er så dyrt. Nu siger jeg, nu er det i den kondition,
så nu skal vi have lukket alt det snak, og jeg ved godt, at medarbejderne ikke er glade for det, men den dag, hvor de kan måles med en almindelig virksomhed, så er de rigtig glade, for så er de konkurrencedygtige. Ja. Men jeg må også dertil sige, det som der var lagt op til, det var jo, at der var to udbud, hvor det var fladtøj og gangtøj og sådan noget, og borgerstøj for sig selv, fordi at vaskeriet derude, nu kender jeg til branchen, ja, fordi min far ledede et af de store vaskerier i Jylland. Mm. Og der en gang imellem, så må man gå ind og kigge på vaskerier. Hvad er de er gode til? Og Vinterspøl, de er kanon gode til fladtøj og uniformer og alt det. Det der tager tidskrævende, og der hvor jeg godt kunne se, det er borgertøjet, det tror jeg faktisk ikke, at det er så effektivt. Mm. Og derfor siger jeg, jeg vil godt have, at det var rigtig effektivt for vaskeri, for at kunne holde arbejdspladserne lokalt, og det tror jeg, man kan. Ja. Men lige så vel, som du sidder med dit husholdningsbudget derhjemme en gang om måneden, så kigger du, hvad er det, jeg skal have, ja, og hvad kan jeg? Og så siger du, jamen der kan jeg faktisk leve godt, hvis jeg holder den linje der. Ja. Og så det, der ikke, det lurer vi lige ud. Ja. Og det tror jeg faktisk, at det vil være rigtig godt for vaskeriet. Og så kan det godt være, at der er nogen, der siger, jamen, du har en ambivalent holdning til det. Men det har jeg faktisk ikke, fordi jeg sagde det fra starten af, det her, det skal kunne minde om en ganske almindelig virksomhed, og den skal være veldrevet. Det er den. Vi skal bare se på, hvad er det, de er knalddygtige til. Og det vil være en succes for medarbejderne. Ja, helt sikkert. Hvad med maden? Maden? Ja, til de ældre. Det ligger jo også ude i Vinterspøl, ja, maden derude. Har du prøvet den? Ja, Vinterspøl, ja. Ja, det har jeg. Ofte flere gange, både i sidste periode og i denne periode. Jeg er derhen, hvor jeg siger, jeg synes faktisk, det er rigtig godt. Der, hvor der er klager, det er som regel for pårørende, og det er fordi, man tager en fejlvurdering af, jeg tror faktisk, det er restaurantmad, der kommer. Det er ganske normal mad, der kommer det udefra. Det er da klart, det er produktionskøkken, og sådan er det, men de laver det kanon derude, og de har lige præcis levet op til alt det med at modernisere. De har været så effektive, og hvis man går ind og kigger på deres menukort, så er det jo ikke noget med, at det er gammeldags retter. Nej, folk de kan faktisk vælge, hvad de vil have. Ja, det er en ordentlig spiseseddel. Jamen, det er de lækkert. Og så er det jo heller ikke nogen, der står stille. De udvikler sig hele tiden. Jeg ved ikke, om du har været nede og se det der, som man kalder gelékost dernede. Ja, jo. Jeg synes, det er genialt. Tænk på hr. Jensen, der har siddet de sidste 4 år på et plejecenter og har haft synkebesvær og alt muligt. Og det hele har været blindet. Det er det samme, han kigger på hver dag. Nu kan han få noget, der minder om rigtig mad. Ja. Så kan det godt være, at vi andre har en anden opfattelse af det, men glæden ved det, den her i hvert fald blevet betydeligt, ja, større. Så er det jo også noget at gøre et eller andet sted at gøre med den måde, at hjemmehjælperne eller folk selv ligesom serverer maden. Ja, ja. Så det ikke bare er i baren. Der er det jo, der synes jeg, det er jo meget fornemt den måde, at køkkenet har lavet det på med at portionsopdele det, så man kan ligesom sammensætte det på en lækker måde, så, ja, på tallerken. Jamen ja, altså jeg synes, det er godt, og jeg er rigtig glad for, at i sidste periode, at vi gik rigtig til stålet med at sige til køkkenet, gør det nu godt, og det hele. Fordi der var jo faktisk nogle andre aktører, der var på banen, men de kunne slet ikke konkurrere med det. Rent prismæssigt, men også i forhold til, at det faktisk er et godt produkt, der bliver leveret. Ja. Køkkenet, der vil jeg jo så også sige, at køkkenet de har været gode til at spare tværfagligt med hjemmehjælperne og personalet på de forskellige plejehjem. Ja, og så må man sige, i dag der er det jo de fleste plejecenter, der bliver maden jo også i caféordningen, der er duften og det. Det er jo ikke sådan, at duften ikke er der. Og hvis man tager før i tiden, og det kan jeg godt huske, da jeg var på plejecenteret oppe i Mæren, der lavede man jo varm mad, og det var faktisk rigtig godt, tænkte man udefra, indtil man fandt ud af, at maden blev kølet ned på grund af bakterievækst, og så blev den varmet op dagen efter. Ja. Så den mad og den duftoplevelse, de ældre havde, hvis de skulle have stæklever med bløde løg, det er jo en dejlig duft. Mm-hmm. Men så hjælper det altså ikke noget, der ligger stæksild på tallerkenen, når de får det. Nej. Så de blev snydt. Ja.
Og derfor siger jeg, det vi har i dag, det er faktisk ganske udmærket. Ja. Så er der selvfølgelig altid det, der kan godt være mistet en smule smag. Sådan som et stykke flæskesteg. Den er selvfølgelig altid bedst, hvis den bliver skåret direkte af stykket. Fordi så er der kødsaft og sådan noget, og derfor mister man lidt af smagen. Jo jo, men sådan er det jo. Ja. Altså, det er jo vilkårene. Ja. Men jeg synes sådan generelt, at maderne er faktisk ganske udmærket. Ja. Så er der sådan noget som plejen på centerne. Ja. Der har været, hvad hedder det, vi har et plejehjem, som er specialiseret i demente. Ja. Og så har vi et plejehjem, hvor de ligesom er specialiseret i sen hjerneskade. Og sådan forskellige. Er det en god idé, at hver plejehjem ligesom har personale, der er lidt mere skolet end andre? Det synes jeg er rigtig godt. Jeg går helt klart ind for, at man prøver at samle diagnoserne for at lave den bedste pleje over for det. Og det mener jeg, man har gjort hernede. Det første besøg, jeg var på centret hernede på Ore, det glemmer jeg aldrig nogensinde. Mm. Jeg sagde, hvad sker der lige her? Der var flot gårdhave over det hele, og så kom vi ud til stakittet. Og det var åbenbart arkitekttegnet af sådan et stakit. Men alle rørene var sådan skåret skråt op. Ja. Altså, det kan vi simpelthen bare ikke. Tænk på en dement, der lige pludselig hopper over der, hænger og spider der. Det vil jeg simpelthen ikke være med til. Mm-hmm. Så det blev lavet om. Ja. Fordi det havde man ikke lige tænkt på. Nej. Det skulle være flot. Ja. Men jeg synes, det fungerer godt herude. Og vores for sent hjerneskade ude i Langebæk, det fungerer også fint. Og jeg tror, det er rigtig godt, at man har kunne sørge for, at der er nogen, der er specialiseret på områderne. Og det er jo altid en ekstra gode, hvis man kan være lidt bedre til det. Ja, der kommer over flere og flere ældre. Det kommer vi ikke udenom. Og ventetiderne, de begynder, det var ikke længe, så vokser de på plejehjemmene, hvis de ikke allerede er i gang. Får vi brug for større plejehjem? Det er det der spørgsmål, for det er konjunkturen, der gør det. For nogle år siden havde vi store venteliste. Så kom der et problem med, at boligpriserne faldt ganske enormt, og så blev folk boende hjemme. Og så nu er det begyndt at vende sig, og husene kan blive solgt, og så har vi ikke problemer med at få lejet vores bolig ude på plejecentrene mere. Men jeg tror, at det vi har lige nu, det er okay, men om 10 år kan jeg jo ikke garantere for det. Mm. Det kommer også an på, når man kigger på de ældre. Ja, vi får flere ældre, men vi får faktisk også flere friske ældre. Og i dag er det jo ikke ligesom før i tiden. Før i tiden, der havde man et alderdomshjem. Ja. I dag er det et plejecenter. Det er to vidt forskellige ting. Og derfor, jeg vil da helst blive ældre i mit eget hjem. Og det tror jeg, at alle sammen de ønsker. Men jeg må da også være reelt at sige, at den dag, man ikke kan være i sit eget hjem, så er det en god løsning. Ja. Og der skal selvfølgelig være plads til det. Jeg ved, oppe på multicenteret oppe i Præstø, der gjorde vi lidt ud af det, at det blev bygget, så der er mulighed for at bygge en etape til, med røg og det hele, der er klar til det deroppe. Okay, ja, så der er ting på fremtiden. Ja, det gjorde vi, da vi skulle i gang med multicenteret, da vi havde temagrupper om det. Ja, det er jo dejligt og betryggende at vide, ja. at der er ligesom som tænkt på det hele. Er der noget, Ahajno, du selv vil komme ind på? Nu har vi ligesom været rundt om de store. Jamen altså lige nu er der meget røre om havnene. Ja. Og det er jo der, hvor jeg siger, at havne er godt. Vi skal bare huske, at en havn kan ikke eksistere, hvis det ikke har ildsjælene. Og det er jo ligesom alle mulige andre aktiviteter. Og lige nu der er det lidt polemik i forhold til, teknikudvalget har overtaget nogle af forpligtelserne, og ildsjælerne siger, at så bliver der ikke gjort ordentligt rent på toiletterne, og der er også problem med alle de bomme, der blev sat op. Det er ikke lige gennemtænkt alt sammen i forhold til, at vi fik noget højvand og alt sådan noget. Jeg vil sige, det har nok været en udfordring, og jeg kan jo se, at jeg har jo selv boet på en privat havn, hvor vi absolut ikke vil have kommunale kroner, fordi at den er drevet af ildsjæle. Og der kan jeg jo se, at lige pludselig så fik vi nogle af de der trådningbåde, de små, ja, lige til os. Okay. Fordi de gad altså ikke det der bøvl med alle de der bomme. Mm.
Så, jo, så tænk, kom jeg lige til, nu når du siger havner, sådan, så kommer jeg til at tænke på, stranden herude. Der var jo noget ude ved det grønne, hvor der bliver fjernet tang, eller hvad er det for noget? Hvor det grønne? Ja, altså herude på Ore. Nå, ja. Hvor at der bliver bygget og fjernet, altså fjernet tang. Og, ja, det er jo sådan en delvis løsning, fordi at folk de vil godt have, at tangen bliver fjernet. Jeg har jo set, hvad der er sket op ved Køge og Greve. Der lovede politikerne også, at nu skulle tangen blive fjernet. Og det betyder faktisk, hver gang det har været stormvejr, så er der også stormvejr på telefonen. Ja. Og det koster rigtig mange penge at fjerne tang. Og det er da rigtigt nok, det er ikke behageligt lugten. Men jeg vil have lidt problemstilling med, hvis vi skulle kunne fjerne den hele tiden. Mm. Kunne man forestille sig, at man satte nogle af dem, der måske ikke har noget arbejde, for at kunne få deres kontanthjælp til at fjerne tang? Jamen, det ville jo være en ganske udmærket løsning, hvis det så ikke er konkurrenceforvridende i forhold til arbejdsmarkedet. Ja. Fordi hvis det kunne være en ordinær stilling, skulle det så ikke være det? Jo. Altså, men vil der være en ordinær stilling, der så gjorde det? Ja, men det er jo altid det spørgsmål, fordi jeg har, altså, jeg synes, Danmark det efterhånden er blevet et tilskudsland. Hvis du ser på, hvor mange der kommer et jobtilbud og alt muligt, med en pose penge bagved, ja. Hvad der kunne være ordinære job, er det reelt eller ikke reelt? Jeg synes måske, man burde kigge lidt på det. Ja. Fordi er det en succes at komme ud i beskæftigelse i 6-8 måneder, og velvidende, altså får du et lossbær ikke, og så kommer der en ny 2 måneder efter. Ja, ej, det duer jo ikke. Jamen, det er da en nederlag hver eneste gang. Ja. Og derfor, jeg mener, Danmark er ved at spille lidt for lidt i forhold til det. Okay. Ja, det var da en holdning. Jamen, jeg ser hellere ordinært job. Ja. Og så må man sige, jamen, så kunne det godt være, at det skulle være noget halvtid eller noget, noget flex af en eller anden art. Men i hvert fald, så skal vi passe på med det der, fordi i princippet, så er det jo løntilskud, der virkelig vil noget. Og når vi snakker udenlandsk arbejdskraft og alt sådan noget, at de presser lønningerne herhjemme, ja, hvad er lige, vi gør selv? Ja, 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 det er jo rigtigt nok. Det er da rigtigt nok. Er der ellers noget, vi ikke er kommet ind på? Eller har vi været rundt om det hele? Har vi... Jeg synes jo, vi er noget godt omkring. Ja, ja. Så her til sidst... Jo. Jo. Hvad med vores flygtninge? Jo, flygtningene. Dem har vi jo slet ikke været inde omkring. Nej, nej. Men det var fordi, jeg tænkte, det var måske mere sådan et statsligt problem. Nej, jeg synes... Nej, nej. Det er ikke noget problem. Eller ikke en udfordring. Nå, eller, jamen det, eller hvad kan man det sige? Er en udfordring, ja. Men lige præcis der, synes jeg jo, at vi gør det rigtig godt i kommunen. Ja. Fordi at vi løfter en opgave, som vi bliver pålagt fra regeringens side. Når vi bliver pålagt en opgave, så skal vi løse den bedst muligt, og det gør vi ikke ved at stue dem sammen i et eller andet bygning, og så er det det. Det vi har gjort her i kommunen, som vi også har bakket meget op omkring, det er, at de bliver fordelt rundt omkring, fordi et hver lille lokalsamfund kan godt, hvis viljen er der, og det er den faktisk rigtig mange steder, til at sige, jamen, hvordan får vi dem nyborgerne til at blive integreret, så det ikke bliver en belastning for kommunen, men det bliver en ressource. Mm-hmm. Og det har vi været gode til. Og Mærne er et godt eksempel. Man må så også sige, de havde måske pistolen for panden i Mærne, fordi der var en god ting ved det, fordi de tog flygtningen derop, og de blev godt integreret, de har madaften og alt muligt derop, det går rigtig godt, men de kunne også bevare deres skole. Ja. Og det er jo en vindsituation for et lokalområde. Ja, det er helt sikkert. Fordi hvis skolen lukker, så forsvinder købmanden også, og så videre, eller omvendt. Og nu er der altså kommet noget gang i det, og det har jeg jo bakket meget op om, og jeg ved, at folk de snakker også lidt om det, men det er nok også, fordi jeg har en fortid i flygtningehjælpen. Ja, så har vi jo også, når nu vi snakker i flygtning, så ude i Trolleparken eller Trollehaven, ude i Nedervinding, ja. der er jo også noget der. Det er den gamle børnehave derude. Ja. Ja, og der var lidt polemik lige i starten. Der var en af naboerne, der var lidt utilfreds med det. Det vil alle være.
hvis man ikke ved, hvem der kommer. Ja. Og så er det jo klart, så er det lettere at stille en facade op, og det ville jeg nok også have gjort, hvis jeg ikke kendte så meget til det. Så er det lettere at sige det, men rent faktisk, så har vi jo ikke hørt noget siden. Mm. Du har også Kalvehave. Ja. Der var jo faktisk nogle boliger dernede, der stod til nedrivning, det var der også i Mæren, hvor man var ude og kigge på, om vi skulle rive dem ned, og så kom der flygtningen ind, og nu, jamen, de bor jo i dem, og det er da bedre, end de var revet ned. Vi har også et integrationsråd her i byen. Det fungerer jo sådan set meget godt, gør det? Eller jo. Jeg synes ikke rigtig, man hører noget sådan. Ej, nu kender jeg formanden rigtig godt. Ja, ja. Jeg har jo selv haft ham som elev. Ja. Men man hører ikke så meget om det. Jeg tror faktisk, at de kører og laver et godt stykke arbejde. I denne periode går det i hvert fald bedre end i sidste periode. For i sidste periode var det jo ikke så mange af vores flygtninge og indvandrere, der kom der. Det er det faktisk nu, når der er møder. Jeg spørger altid ind til fremmødeprofilen, når vi er inde og spørger om det, fordi jeg ser jo gerne så mange som muligt aktive. Ja. Og lige præcis integrationsrådet er jo ikke kun for flygtninge. Mm. Det er jo for alle nationaliteter udefra. Ja, ja, det er jo integration ja. På den ene eller den anden måde. Men jeg synes da, at sådan i det generelle bybillede, at det er da meget passende. Altså den balance, der har været. Altså det er en god integration, der har været med dem, der er der. Altså jeg vil sige, at vi skal også passe på ikke at tage imod for mange. Og der er vi nok noget dertil, hvor jeg siger, jamen det er godt, der ikke kommer så mange i år, og forhåbentlig heller ikke næste år og sådan noget, fordi vi er nok noget kommunemæssigt dertil, hvor at vi er kommet dertil, hvor vi kan integrere dem og gøre det til en succes, frem for at lave en skandal ud af det. Ja. Men der er også, der kommer jo også, nu så jeg jo, at der kom noget supermarked nede i Algade, netop af, hvor det er en butik, der minder om noget sydfra. Jo, men det har der været i mange år. Ja. De skifter bare til et nyt sted. Ja, men det er bare, men jeg har ikke lagt mærke til det før. Men det er da også en integration, så det synes jeg er meget fint. Jamen, altså, jeg ser det jo ikke som et problem. Jeg ser det som en ressource, vi skal bruge til noget. Og det er nok det menneskesyn, jeg har. Det er at få nu det bedste ud af mennesker, uanset hvor de kommer fra. Ja. Når de kommer, og vi skal tage dem. Mm-hmm. Der er så lige en bagside af medaljen, jo, det må jeg sige. Det var jo af vores kære politikere, der sidder i KL. De fik jo lavet en aftale med regeringen sidste år, om at kommunerne ikke skulle være belastet af flygtningene, når vi fik dem. Mm. Og det var jo en, der blev lavet mellem KL og regeringen. Alligevel så går KL ind og kigger på vores befolkningsprognose og siger, jamen nu har I haft en stor vækst af folk i kommunen, derfor mister I nogle tillæg. Ja. Og det er jo faktisk de 67 millioner, som kommunen mister. Der skal vi bare huske på, at det er kun, jeg tror det var 178 af dem, der var flygtninge indvandrere, og resten af dem var danskere. Men jeg synes faktisk, at det er ikke pænt, det træk KL har lavet. Nej. Når de laver en forhandling med regeringen, så skal de holde snitterne fra det, og så skal vi ikke trækkes på det. Mm. Fordi der er en aftale, så laver KL det nummer. Ja, ja det. Det er lidt typisk politik, ikke? Jamen, den er grov. Den er grov. Fordi vi er jo fritaget for det. Ja, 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 det var lidt ærgerligt. Ja, det. Sådan er det. Heino, til sidst, hvorfor skal folk stemme på dig? Jamen, det er fordi, hvis de skal stemme på mig, så får de en mand, der står ved det, han siger, og jeg tager ansvaret for mig for det. Og jeg er, som jeg er. Og når folk møder mig til daglig, jamen så kan det være sådan her, jeg befinder mig også ganske udmærket i sæt Kansas overholds, og om natten så er jeg jo nattevagt, men de får det her, de får en mand, der snakker, og der er ærlig over for det, jeg er ikke bange for at sige tingene rent ud, ligesom jeg lige har gjort med de ældre. Mm-hmm. Jeg skal ikke pakke noget ind eller fare noget under gulvtæppet, det er ærlighed, det drejer sig om, og det er det folk, de får her. Hej nu. Tak fordi at du vil være med, og held og lykke til november. Jo, tak.